Det er yderst sjældent, at det er naturen, der sætter vores begrænsning. I dag, der kan vi jo vælge den tilgang, der hedder, det regner, jeg skal ikke noget. Det er irriterende, det går ikke. Eller vi vil vælge at tage regntøjet på, og så beslutte os for, at det er strålende vand. Det stråler ned fra himlen, bevares. Men alt er frisk. Vandet giver liv. Det er bare dejligt at være lige her. Lige her. Og have tid. Tid og plads til mig. Ja, det regner. Hvad så? Vand. Vandet er livets kraft. Det giver plads. Det giver liv. Det giver opmærksomhed. Så såvel som vandet kan vaske alt andet væk, så lad vejret vaske problemerne, udfordringerne, tankerne væk og videre. En rigtig dejlig, strålende dag til dig.